Hej og velkommen til den første video, jeg har lavet, hvor jeg anmelder nogle produkter, jeg har købt fra Temu. En app, som du sikkert har set reklame for på Facebook eller Instagram. Jeg har købt lidt produkter, og så vil jeg prøve at unboxe dem her på YouTube. Så kan I jo se, hvad det drejer sig om. Den første ting her, LED-strippen, har jeg bestilt på 3 meter. Det er til at sætte enten bag på sit tv, eller whatever, for at få noget lækker belysning. Det er sådan en, der kan skifte farve og kan reagere på lyd, og man kan sætte noget mønstre på den. Se, så er der sådan nogle holdere til, man kan sætte på, hvor man sætter den ind i. Og så er der sådan en lille controller-ting til. Det her har jeg givet 170 kroner for, den her LED-strip. Den kan også bruges til udendørsbrug. Så vil sige, den er sådan vandtæt, selve LED-strippen. Jeg tror ikke, den der controller her, den er vandtæt. Men altså 170 kroner, tænker jeg, det var ikke så galt. Så nu prøver vi den anden, og den er 3 meter lang. Og kan så skifte farve og lave nogle mønstre og sådan noget, ikke? Og det er bare tilslutning via USB. Så det vil sige, at den får 5 volt. Og så er der altså de her holdere med til, som man kan sætte op. Jo, man nu skal sætte dem, og så kan man så sætte LED-striben fast i. Der er sådan noget dobbeltklæbende med, som man kan sætte dem op med, så man ikke behøver at skrue dem op. Man kan også godt skrue dem op med en skrue, men man kan altså også godt sætte det her sådan noget dobbeltklæbende til bag på dem, og så sætte den op med det. Nu har jeg prøvet at sætte det til. Og så kan I se, hvordan det ser ud, når det kører. Og det er altså bare sådan lidt dagslys, det her. Men du kan se, hvad for nogle mønstre det kan lave, og hvad for nogle farver. Så har jeg lige speedet videoen lidt op, så I kan se, hvad for nogle mønstre og farver den kan lave. Jeg synes, det er sådan okay for pengene. Altså 170 kroner. Den vil nok i byggemarkedet koster måske omkring 300 kroner, tænker jeg, hvis man skulle ned og have den der. Altså 3 meter lang, og det er købt for Temu. Der er sådan en leveringstid på cirka 1,5 uge, tager det cirka. Så det synes jeg er okay. Det var det for denne gang. Tak for at I så med, og husk at like og subscribe. Og så se med næste gang, når jeg unboxer en ny vare fra Temu.